fra en snak med kongressgruppen om, hvordan man gerne vil have, at den skulle se ud i år. Og der skal den gerne, der skal være noget genkendeligt fra tidligere kongresser, ikke? Og her er logoet så også med til at gøre det. Og så er der noget med udseendet, der gerne må appellere lidt til yngre kongresspublikum, som man gerne vil have med. Og så er der farverne, hvor kongressgruppen gerne vil kunne genkende sig selv i. Og så er der selvfølgelig noget med billederne også, der skal afspejle, hvad kongressen handler om. Så man kan sige, det er sådan den højeste fællesnævner, der den skal udstråle.